Action! God aften og godnat om lidt. Velkommen til Monko TV. Jeg er John, jeg er en gammel fattig YouTuber. Klokken er 10 over 10. Og jeg har lige fået en e-mail, ikke så lang tid siden, at min YouTube-penge er på vej. Jeg får lidt over 1700 kroner. Så det passer så nok, at de kommer på mandag. De kan altså så også komme fra i morgen af, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om de kommer ind i weekenden pengene. Yes, så det er godt nok, når der er kommet sådan en e-mail. Det er jo Google, der ejer YouTube. Når der er kommet sådan en e-mail, så plejer der at gå en dag eller to. Det ved jeg ikke lige sådan med weekenden. Jeg har en lille chat cola tilbage, så skal vi ikke lige skåle på det. Og smide en ny cola i køleskabet. Mit forbrug af cola er jo faldet helt vildt, efter jeg drikker alt det dansk vand. Yes, det betyder altså også, at jeg virkelig skal slave det der dansk vand. Rigtig mange kilo, det er jo 2 kilo hver eneste dag, jeg skal slæbe. Men så altså, gjorde jeg jo det, at jeg tog 4. Der er nogle dage, hvor jeg kan have 2 af dem på mit styr i en pose, så kan jeg have 2 i en rygsæk. Det går an på, hvor meget jeg nu køber, så med nogle dage, hvor jeg lige slæve sådan 4 med hjem, og det er 8 kilo, hvis jeg ikke lige skal have så meget. Yes, jeg har min t-shirt på, der ikke dækker lave, så jeg vil lige dreje webkameraet her. Det er ikke så lækkert at se sådan en mave, der stikker ud. Det ved jeg godt, men sådan er min krop er desværre blevet sådan. Yes, skål på det. Og jeg håber, I har haft en god dag. Ja, det er jo måske ikke helt genial video, den jeg har lavet. Unsubscribe PewDiePie. PewDiePie, jeg ved altså ikke, hvem han hedder. Jeg har selvfølgelig hørt hans navn før, men jeg har faktisk ikke set nogen af hans videoer. Så der er selvfølgelig også lidt unfair over for en YouTuber at kritisere, når jeg ikke har set. Men jeg har set så 20-30 sekunder af hans musikvideo. Og så hele det der koncept med, at han har lagt krig mod et eller andet indisk Bollywood musikfirma. Der bor altså 1,3 milliarder mennesker i Indien. 1.300 millioner, så han må da være tosset oven i hovedet. Han tror, han der kan få flere subscriber end... Hvis det er bare 10% af Indiens befolkning subscriber på den der T-musik, så er det jo 130 millioner. Så det er jo, så har man altså storhedsvanvittet som YouTuber. Og fordi han har været stor YouTuber i mange år på YouTube, er måske en af de største, betyder ikke, at han er den bedste YouTuber. Så jeg tror godt, at jeg ved, hvad for en type han er. Han er sådan en svensk Marcus HD-type, som har siddet og sendt alt muligt crap ud og spilvideoer, Fortnite og få doneret tonsvis af millioner af kroner. Og sidder og fjollet rundt der, det tror jeg, han er sådan lidt. Han ser i hvert fald lidt mærkelig ud på den der musikvideo med hans hættetrøje og solbriller og det der, det gør han altså. Han ser så lidt mærkelig ud. Yes. Han er i hvert fald ikke, virker i hvert fald ikke som en rigtig voksen mand. Yes, det er altså ikke fordi man har de fleste antal subscriber i Danmark, så er man altså ikke den største YouTuber. Det er det klart. Man har selvfølgelig mange views og mange visninger, det er klart. Åh, skål på det. Klokken er mange. Videoen her skal ikke være for lang. Jeg vil tage resten af cola her. Jeg ligger også til Netflix. Men I ved jo godt alle, hvem der er verdens største YouTuber. Det er jeg jo. Jeg er verdens største YouTuber. Ja, Monko TV, det ved I jo godt alle sammen. Det kan godt være, at jeg ikke har så mange subscriber, så...
Men det er skål på det. Så. Jeg er ikke stoppet, men jeg har faktisk lige begyndt at lave YouTube. Jeg har ikke engang begyndt det nu, og seriøst at lave YouTube. Jeg har ikke engang fået et ordentligt kamera. Jeg har været rundt med et kamera her, købt for 800 kroner for flere år siden. Jeg er ikke begyndt at lave YouTube sådan rigtigt, som jeg har tænkt mig nu. Ved at lave dokumentarer og alt muligt med. Det er heller ikke sikkert, at jeg nogensinde kommer til det. Fordi mit liv er, som det er nu. Det er ikke sikkert, at mit liv bliver anderledes. Det håber jeg, det bliver. Det må jeg jo følge med i. Jeg håber rigtig, rigtig meget, at mit liv måske kunne blive lidt anderledes. Det som I jer, der har fulgt mig lang tid, kan godt se, at jeg har det altså ikke godt på det her. Det har jeg ikke. Jeg har ikke noget særligt godt liv. Det har jeg ikke nu. Med en økonomi, der er ødelagt, og mit helbred er også ødelagt. Jeg har jo taget vildt meget på i vægt. Yes, jeg har gjort mange ting, synes jeg. Jeg har stoppet med at ryge, og jeg har haft en pause med det der druk nu. Jeg kommer i bad, og jeg prøver at gøre mit hjem rent. Jeg får betalt min regning og mit afkrøllån. Det synes jeg, jeg gør en masse ting, som måske på længere sigt vil forbedre mit liv. Jeg kan ikke gøre så meget, fordi jeg er så på pension. Og jeg har altså ikke, jeg kan altså ikke passe et fuldtidsarbejde lige nu. Og det er ikke efter så mange dårlige år nu. Jeg bliver nødt til at have en tid, hvor jeg har et normalt liv. Hvor jeg har haft normalt penge nogle rigtig mange måneder, hvor jeg kunne købe. Det påvirker altså også en rigtig dårlig fysisk og psykisk, når ens økonomi er i krise. Det stresser, og man kan få depressioner og alt muligt mærkelige ting. Det kan man, men sådan der, mit liv har jo været det. Jeg er vant til det, så jeg har jo levet sådan noget økonomisk kaos og i en stor del af mit liv. Så det er, så længe jeg har betalt mit husleje, jamen så har jeg jo ro på, jeg har betalt mit husleje. Og det er jo det, jeg har jo sagt. Jeg står i den situation, at jeg ikke kan betale både mit husleje, elregning og min, min afdrag og lån, så stopper jeg altså med at betale. Jeg ejer altså ikke noget, der gør ulæg i. Jeg har ikke en bil, hus, sommerhus og ting, så jeg kan sådan set bare stoppe med at afdrage på min lån. Så kommer jeg altså bare til at stå så dårligt betalt resten af livet, og så skal jeg fodretten en masse gange. Det er sådan set, hvad der sker, det har jeg bare ikke lyst til, fordi jeg har mulighed for at redde det her måske. Det kan godt være, at jeg fylder også 60 år en gang. Det kan godt være, at jeg kan stå som ejer af et hus som 60-årig, eller måske 65. Altså, jeg har også et langt liv, når jeg fylder 60. Og jeg kommer jo også på folkepension en gang, når jeg er 68. Tiden nærmer sig, hvor jeg ryger på folkepension også. Det gør man som 68-årig. Der vil jeg gå meget ned i indkomst, hvis jeg stadig er på førtidspension til den tid. Og gå til en folkepension, svarer jeg så til en lille kontanthjælp. Der er der i hvert fald overhovedet ikke råd til at afdrage noget som helst gæld. Så det vil jeg heller ikke gøre. Når jeg er så langt, hvis jeg bliver 65 år gammel, og jeg stadig har gæld og online gæld, så, ved du hvad, så stopper jeg simpelthen med at afdrage, fordi jeg har ikke tænkt mig at bruge det sidste år i mit liv til jeg er 65 år til 70 år til at afdrage på gæld. Så bliver jeg nødt til at stoppe. Fordi så er det min sidste år i mit liv, og så vil jeg godt bruge de penge. Så tager jeg den gæld med i graven, hvis man siger på den måde. Men indtil nu, jeg vil godt prøve, og når jeg siger farvel her til den verden her, jeg vil godt sige farvel gældsfri. I hvert fald med det gæld, jeg har nu. Det kommer jeg også til, det gæld, fordi jeg, det gæld, jeg har nu, er jo om halvandet år, det er mest færdigt. Yes, det skulle bare lige være en kort video. Nu har jeg lavet en på 10 minutter. Og skål på det. Yes, kig så godt. Og kom godt igennem natten. Jeg kommer en video i morgen, for det er fredag i morgen. Og så kan jeg lave en video, der hedder, 3 dage, så du skal have nys. Godt. Jeg skal lige over de 10 minutter der. Ja, skål. Godnat, der sov godt. Skal vi ramme 10-10? Og den er 20-20. 22-20. 10-10. 9-10. Cut.